Hvorfor tager I jo feriekoloni, når det er så et fint vejr udenfor? For at lære lidt mere at være ordblind og ligesom lære flere programmer at kende, så jeg er klar til folkeskolen at komme igen og efterskolen og så videre gymnasiet. Det er også lidt det samme for at lære nogle programmer at kende. Ja. Det synes jeg er rigtig rart, at vi sætter os lidt ind i hver en situation, når man ikke kender det. Jeg har ikke kendt så meget til det. Nej, okay. Er det så en fordel at have sin mor med som koloni? Ja, fordi at så kan man kende, hvad det vil sige at være ordblind. Mm. Og hvad med mor, er det dejligt at komme op og se, at der er andre forældre, der sætter med samme problemer derhjemme? Det synes jeg. Det er rigtig rart, at vi får snakket om de problematikker, vi har med forskellige forældre. Vi støtter op omkring hinanden og måske hjælpe hinanden i fritiden, når vi kommer hjem herfra. Ja. Har vi nogle redskaber? Det synes jeg er rigtig rart. Vi har også været på nogle forskellige kurser, og det synes jeg er rart. Hvorfor nogle kurser har I været over her? Vi har snus til arbejder, og det har været rigtig godt. Ja. Sådan at se, hvad det er, hverandre arbejder med, og hvor godt det er, at hverandre kan stille spørgsmål til det, han ikke rigtig forstod, og jeg kunne se det også, og det er et rigtig godt redskab. Ja, okay. Ja. Det vil sige, vil I anbefale til andre folk at tage jo så kursus med deres børn? Ja. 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 Okay, og hvorfor? Fordi jeg selv har fået anbefalt det her, og så for at andre ordblinde kunne lære lidt mere det her. Ja. Vi har også fået anbefalt, og så har læst det igennem ordblindeforeningen. Og så er det rigtig godt, at der kommer nogle lærer udefra, som lærer os de ting, som vi ikke har kunnet førhen. Og det er ikke bare kun at lege og sjov, men også, der er lærerigt i det. Ja. At vi kan bruge arbejder, vi kan bruge nogle andre programmer, og vi ser nogle apps til telefonen. Hvordan man kan indtale og diktere sådan, det synes jeg er rigtig godt. Ja. Og det giver nogle redskaber. Så vær ikke bange for at skrive en sms, men han tør gå i gang med det. Ja. Og det er jo det, der hele ligger i. Tør at gå i gang. Ja, tør at fortsætte. Ja. Altid. Ja. Tak for det. Det er slet.